Kan du fortælle os lidt om din virksomhed? Ja, jeg har en donutshop i København, her på Jægersborggade. Jeg er franchise-ejer. Franchise-ejer vil sige, at jeg har købt mig ind til et koncept, som hedder The Donut Shop, som startede på Aarhusgade på Østerbro, med at sælge donuts derovre. Og så synes jeg, det var en rigtig god idé at sprede det og sælge donuts herover også, for det passer rigtig godt til Jægersborggade. Jeg havde en butik i forvejen, hvor jeg solgte tøj. Faktisk en gammel tøjbutik, Skidt, Slam, hvor vi solgte sådan noget streetwear. Og så nu sælger jeg donuts, og det har jeg gjort et års tid. Hvad gav dig ideen til donuts? Jamen altså, det er ligesom jeg sagde før, det var, jeg så de åbnede en donutshop på Aarhusgade, og det her gade er et rigtig godt gade til mad. Folk kan godt lide mad, folk kan godt lide kage. Danskere kan godt lide kage. Alle kan lide kage. Du ved, det er jo det, der sådan ikke skiller folk fra hinanden. Om du er pige, dreng, gammel, ung, bøsser, lesbisk, muslim, kristne, ligegyldigt, vi kan altså lide kage. Så det er en god idé. hvorfor ikke sælge kage? Og det er fedtet, og folk kan godt lide at være usunde. Så. Var det svært at starte? Det er aldrig nemt at være selvstændig, og det er aldrig nemt at starte noget op, om du har penge eller du ikke har penge. Jeg havde ikke penge, jeg havde bare gode idéer, så jeg fik tingene til at ske, uden at jeg skulle have de store investeringer og sådan noget, ikke? Ja. Så ja, altså det er ikke nemt, det var hårdt, det var rigtig hårdt i starten, og det er stadig hårdt i dag. Det er altid hårdt, men samtidig er det meget privilegerende, når man kan jo kigge tilbage og tænke bare, det har jeg selv lavet det her. Jeg har selv været med til at skabe det her. Der er ingen, der har hjulpet mig. Jeg har gjort det hele selv. Og jeg er min egen chef. Og det er helt klart en af de mest tilfredsstillende følelser, man kan have. Ja. Og ikke at være en lønslave, som jeg kalder. Hvad var de største forhindringer? Økonomi. Altid økonomi. Du skal jo have mange penge til at starte op. Jo. Du skal jo købe en masse ting ind, før du har tjent penge. Så det er jo ting, man skal punge ud. Der er mange måder, man gør det på. Jeg fik nogle investorer, nogle der har investeret penge i mig. Nogle skal jo ud og låne penge i banken. Det er jo ikke altid nemt at låne penge i banken, hvis du ikke har en god økonomi i forvejen. Eller der er så meget forskelligt og sådan noget fra folk til folk, ikke? Altså, og det er helt klart, det er noget af det hårdeste, det der med at skaffe pengene til at få det rejst op. Og hvis du har pengene, jamen, så klarer sig tingene meget nemmere. Men så derefter og sådan noget, skal du også selv stå i din butik, eller så skal du ansætte nogen, skal du sørge for, at de gør tingene efter din egen princip. Som erhvervs, når du skaber din egen erhverv, så er det jo vigtigt, at som ejer, at du er der selv. Ja. For at sørge for, at tingene kører, som du vil gerne have, at det kører, og ser det, så du ikke kan give andre skyld og sådan noget. Og så du kan lære de medarbejdere, du har, og hvordan du vil gerne have, at tingene skal gøres. Fordi det er nemlig dig, der er chef, og det er dig, der skal jo... Ja. Du kan ikke give, du står til ansvar for det hele. Ja. Så hvis det går ned, så er det din skyld. Hvis det går godt, så er det også din skyld. Hvem var det, der investerede i dig? Det gjorde nogle... Det vil jeg ikke komme nærmere ind på. Okay. Men ja, det er sådan... Men altså, var det andre virksomheder eller venner? Partner, jeg tror sige. Okay. Sidste spørgsmål. Ja. Har du talent for donuts? Nej, desværre. Jeg har talent for at lave mad. Jeg er god til at lave mad, men jeg har aldrig prøvet at selv lave donuts. Jeg får dem leveret hver dag. Okay. Jeg kommer så med idéer på tingene, hvordan jeg er med på produktionsudvikling. Sådan at jeg tænker på ting, der smager godt sammen. Jeg er ikke rigtig god til at smage ting, der passer godt sammen. Ja. Og så sender jeg sådan beskeder, hey, det her vil være rigtig godt med det her. Og så nogle gange så eksperimenterer jeg med nogle glaze og sådan noget. Okay, så du designer også lidt donuts? Ja, designer lidt, ja. Okay. Til produktionsudvikling. Ja. Men ikke til at sætte og bage dem og tegne dem. Okay. Det er nogle andre, der gør. Godt, det var det. Ja, super. Tak, Marat. Håber I kan bruge det.